God aften og velkommen til 40 minutter med nyheder, reportager og undersøgende journalistik. I aften blandt andet om kummerlige arbejdsforhold hos Mærsk i Kina. Det farlige arbejdsmiljø, her filmet af medarbejderne selv, betyder, at der dagligt opstår alvorlige arbejdsskader. Derudover er de ansatte blevet udsat for korporlig afstraffelse, og så må de ovenikøbet leve med en konstant trussel om at blive fyret, mens de fremstiller containere til den danske rederigigant. Få hele historien om Mærsk-fabrikken i det sydlige Kina om lidt. Et køretøj som det her kan meget vel betyde forskellen mellem liv og død for de danske soldater i Afghanistan. Oh! Holy shit! Når talibanerne bruger vejsidebomber, er et godt pansret køretøj det eneste, der kan stå imod. Men alligevel har tropperne i Helmand-provinsen ventet i årevis på at få det rigtige udstyr. Man har kendskab til, at der er noget nyt materiel på vej ind i forsvaret. Så har man selvfølgelig også en forventning om, at det kommer ud til soldaterne hurtigst muligt. Hun har måttet lægge øre til meget. Blandt andet, at hun ikke var stueren. Men Pia Kjærsgaard har altid været i stand til at give kontant svar på tiltale. Stueren, det er sådan noget, man gør sin hund. Det går ofte så vidt som, at mennesker, der har sagt noget, hun ikke kan lide, ikke bare er det forkert, hvad de siger, men faktisk burde de slet ikke have lov at sige det. Sådan så hun ud, da hun for 25 år siden begyndte sit virke i Folketinget. Et virke, der har skaffet hende respekt blandt både venner og fjender, og en position som en af landets mest magtfulde politikere. For 4 år siden besluttede AP Møller Mærsk at flytte hele sin kæmpemæssige produktion af containere fra Danmark til Kina. Men det er ikke gået så let, som koncernen havde håbet. Inden for det seneste år har der været flere strejker på fabrikken. Strejker, der har udviklet sig til voldsomme uroligheder. Hverken de kinesiske myndigheder eller Mærsk har fortalt om baggrunden for balladen. Men til 21. søndag fortæller de kinesiske arbejdere nu for første gang om korruption blandt mellemlederne, bødesystemer og direkte fysisk afstraffelse. Hver dag året rundt ruller der over 300 nye containere ud fra Mærsk Containerfabrikken i Dongguan i det sydlige Kina. Det er der gjort, siden produktionen blev flyttet fra Tinglev i Sønderjylland til Kina. Men hvor fabrikken i Danmark var meget automatiseret, så er det tusindvis af kinesiske menneskehænder, der laver containerne fra start til sidste penselstrøg. Et hurtigt overblik, før dagholdet slutter sin normale 11 timer lange arbejdsdag, vidner om en travl, pæn virksomhed, som så mange andre i et område fyldt med stålindustri. Men skinnet bedrager, siger medarbejdere, der i løbet af det sidste halvandet år har oplevet 3 store strejker, og som disse billeder fra januar afslører, for præcis et år siden raserede arbejderne kontorer, og endnu biler blev brændt af på fabrikkens område. Det var virksomhedens sikkerhedsvagter, der var dråben, der fik vredens bæger til at flyde over, fortæller en ansat. 工厂的保安对员工进行打骂是犯法的。中方的一个管理者，那么给保安的一个团队，增加了权力的一些权利，就是说，如果说员工那些不听话的，那么有的就进行了武力。 Som en konsekvens af strejken besluttede Mærsk at skifte vagtselskabet ud med de sikkerhedsvagter, der er nu. Men der skulle ikke gå lang tid, før en ny strejke ramte containerfabrikken. 21 søndag har talt med en række arbejdere, ikke inde på fabrikken, og heller ikke her på de bevogtede sovesale, de lejer af firmaet, men rundt omkring i byen. For symptomatisk er det, at kun enkelte tør stå frem af frygt for kritikken for konsekvenser. 如果说你放出来之后，公司呢马上会研究这个人，他会让下面的基层干部来认这个人。由于你播出来之后，要不多长时间，我随着就走人了。 Truslen om fyringer blev meget konkret i maj måned, da ikke mindre end 29 arbejdere blev fyret efter endnu en strejke, blandt andet i utilfredshed med fabrikkens bødesystem. 比如说你烧电焊的漏了一点焊，他就直接可以给你开罚单，直接罚你150块。 这应该不是很公平。如果说你对这个事情做得很好，那么公司会采取奖励的方法；做得不好，对进行处罚。有的是几十块、100多块都有。 I forhold til en månedsløn på ca. 2.000 kroner
var bødesystemet på Mærsk-fabrikken dyrt for både medarbejdere og virksomhed, og det er i løbet af sommeren trådt ud af kraft. Men der er masser af andre regler. Containerfabrikken her i Dongguan har nogle meget præcise regler for, hvordan de 1600 medarbejdere må opføre sig. Det er beskrevet i denne her meget tykke manual, som i detaljer beskriver, hvad medarbejderne må og ikke må. Manualen er en moppedreng på 54 sider, der i detaljer beskriver disciplinærreglerne på fabrikken. Hovedparten af de 73 punkter kan medføre afskedigelse. For eksempel er det fyringsgrund, hvis arbejderne fortæller andre, hvad de får i løn. Hvorfor har man lavet sådan en regel? Ja, det kan jeg ikke svare på. Den er skrevet på et tidligere tidspunkt. Sådan set har vi ikke noget problem med det. Folk snakker om lønnen i Kina som noget ganske normalt. Det er noget anderledes i den vestlige verden. Det er faktisk helt normalt at snakke om det. Men hvorfor er det et fyringsgrund, hvis man fortæller andre om, hvad man får i løn? Det er det heller ikke nu. Det er ikke nogen fyringsgrund. Men det var det i juni måned, i august måned. Det er muligt, det var det, men det har ikke været givet årsag til, at nogen er blevet afskedet på noget tidspunkt. Irving Hultengren kom til fabrikken under den sidste store strejke i maj. Den danske ledelse er dog ifølge de kinesiske arbejdere ikke særlig synlige på fabrikken. 也不是经常见，老总我见过2次，车间里好像都没来过，在车间外面还是走过2圈。这是马士基规定的，下面一些人没有执行，但是马士基最高层领导、单位管理者，那么他是不知道这些类型的。 Det skyldes ifølge arbejderne, at der har udviklet sig en kultur på fabrikken, hvor mellemlederstillingerne er til køb og salg. 他们生产上那个官卖官，你看一个组长多少钱？基本上你没这个钱，你就再有能力，你不会让你上去的。他们好像说是组长5000块钱以上吧。 Prisen er 5-6 gange højere for de øverste mellemlederstillinger, som har både høj løn og kortere arbejdstid. Vil du totalt afvise, at der også nu foregår køb af mellemlederstillinger? Jeg kan ikke afvise noget. Alt, hvad jeg kan sige, det er, at jeg er ikke bekendt med det, og jeg føler mig relativt overbevist om, at jeg ville være bekendt med det, hvis det fandt sted. Som ny direktør tog Hultengren i sommer initiativ til, at der blev dannet en fagforening på Mærsk-fabrikken, men ikke efter dansk model. 工会可以说，这只是一个摆设而已。 Fagforeningen har ganske vist hængt store slogans og bannere ude i produktionen, men den virker nu mere som en personaleforening end en kamporganisation. 谁做决定应该也就是委员吧，他也是经过工会委员的讨论吧。工会委员有9个，鸡毛蒜皮的事情就哪个厕所里面没有卫生纸啊，他就可以解决。 Men korruption, bøder og trusler er ikke de eneste problemer på fabrikken. Hver dag er der arbejdere, der kommer til skade i det farlige arbejdsmiljø, og sådan en arbejdsskade får store konsekvenser. Mærsk kvitterer nemlig med at fyre de pågældende medarbejdere. Da vi besøgte fabrikken kort før jul, mødte vi en gruppe arbejdere på vej tilbage til deres hjemprovins, sendt hjem på grund af arbejdsskader. 耳朵听力下降啊，这个耳鸣啊，就是这种啊，还有纪律减退啊那些啊。 Dagligt sendes arbejdere hjem som følge af skader, de har fået på fabrikken. 我在那个上面看的是从5月份到8月份，工伤一共是56起，在12月份初职业病，每天起码就有4个人到6个人。 Der er en del, og det vil der altid være, når du har folk, der arbejder på en fabrik, der arbejder med tunge stålting. Du skal også huske på, at mange af disse medarbejdere har arbejdet på mange andre fabrikker, før de kom til MCID. Så det er ikke nødvendigvis ting, der foregår på MCID. 那应该是长期工作形成的，噪音啊、粉尘啊都有了，油漆啊什么都有了，油漆味儿啊都有，主要是噪音比较大。那你们没有拿到什么耳塞是吗？有是有，现在都很多了，都够用了。我刚进厂的时候真的还没有。 Det er især i svejseafdelingen, der er mange skader. Vi fik ikke lov til at filme i denne afdeling af konkurrencehensyn, som Mærsk kalder det. Men fotos og videooptagelser, som arbejderne har taget, viser, at der måske ikke bliver taget helt samme hensyn, når det gælder de ansatte. 那伤害很大的，它是有劳保，但有些劳保是不够用。比如说我们那个喷气壶啊，喷气壶我们现在是4个月一套，但是我们算这个时间账，每天都是12个小时、11个小时，而且那个环境它当时喷出来那个气雾是很大的，
所以说那个是又脏又累的。但是像这个喷气壶啊那些劳保险呀是不够用的。 Sidst på dagen blev de skadede arbejdere kørt til stationen, formentlig for sidste gang. 而公司就会采取一定的手段，将这些人尽快的处出去，就是这样。现在这个留下来的职业病人，现在病值很多。 Mærsk Container Industry siger her til aften til TV-avisen, at der nu vil blive iværksat en uvildig undersøgelse af forholdene på fabrikken i Kina. Siden Danmark gik med i kampen mod Taliban, har vejsidebomber dræbt og såret adskillige danske soldater i Afghanistan. Danskernes let pansrede lastbiler har været et let bytte og skal derfor skiftes ud med helt nye, svært pansrede køretøjer. Men talsmanden for soldaterne i Afghanistan